Godmorgen, og i dag så vil jeg gerne fortælle lidt om morgenmad for Champions. Jeg har fået mig en morgenkaffe, jeg er lige godt træt, men nu skal jeg have et skud af energi. Og søndag er en rigtig god dag at lige starte med en masse grøntsager, en masse sunde ting, en masse vitaminer og mineraler. I dag så skal vi have kylling, som jeg har bagt med nogle squash ind i ovnen til morgenmad. Så skal vi have noget røræg med persille. Og så plejer jeg at spise ristet rugbrød med hytteost. Så jeg har bagt et fuldkornsbrød, en masse melon og noget æble, noget avocado, lidt te, lidt juice til børnene. Og så vil jeg vise jer, at jeg juicer. Der er en masse, der er gættet på, hvad det var, jeg skulle bruge de her grøntsager til. Og det var til en juice. Og den ser sådan her ud. Og i den her juice, der har jeg gulerødder, jeg har selleri, jeg har æbler, jeg har citron og lime, så har jeg spinat, og det er måske ikke lige folk tænker, der skal en juice, men det er rigtig godt. Det er fyldt med alle mulige gode ting, masser af jern og masser af vitaminer. Så som I godt nok ved, så er jeg vild med ingefær, så der skal selvfølgelig også ingefær i. Og ja, det er min breakfast for Champions. Vil du gerne have en vandmelon? Ja, det må du gerne få. Værsgo. Hvad er det, man bliver, når det er, man spiser grøntsager og frugt? Hvad bliver man så, Amanda? Så bliver man stærk. Ja, sådan, Amanda. Så bliver man rigtig stærk, ikke også? Amanda, kan du lige vinke? Kan du vinke til kameraet og sige farvel? Ja. Hej hej.